Jeg vil starte ud med at fortælle lidt om de tre ideologier: liberalisme, konservatisme og socialisme. Liberalisme. Ifølge liberalismen er hver mand sin egen lykkesmed. Det vil sige, at hver mand er meget selvstændig. Individet er stærkt og selvstændigt, uafhængigt og egoistisk. Markedet er i centrum, og de mener, at hvis alle følger og udlever deres drøm, vil det gøre hele samfundet lykkeligere. For eksempel hvis man starter en virksomhed, der vil skabe job til flere. På den måde bliver der også skabt øget vækst og velstand i samfundet, da der hele tiden er konkurrence på de økonomiske og politiske områder. Staten skal helst være passiv og blot sørge for sikkerhed. De skal for eksempel sørge for politi og militær. Konservatisme. Grundlaget for ideologien var ønsket om at bevare samfundet som det var. Det er en ideologi, der er meget regressiv. Altså vil man gerne bevare samfundet som det var før i tiden. Ideologien var en reaktion på liberalismen og kom til i 1700-tallet. Ifølge ideologien er det individuelle menneske svagt og uselvstændigt. Vi er meget afhængige af både hinanden og samfundet som helhed. Vi har alle en bestemt plads og har hver vores opgaver. Som individ er det vigtigt at være et socialt og samfundsmæssigt væsen og en del af et fællesskab. Der lægges meget vægt på familien og traditionerne. Staten er nødvendig for, at samfundet ikke bryder sammen. Man skal nødvendigvis ikke have så stor indflydelse. Staten skal være stærk, men ikke stor. Den skal vejlede og guide os. Konservatisme går også ind for fri markedsøkonomi, ligesom liberalismen. Men konkurrence mellem individer i samfundet, der afviger fra deres plads, er ikke en del af ideologien. Den helt centrale grundsten i samfundet er ikke individet, men familien. Socialismen. Ideologien opstod i 1800-tallet af Karl Marx, der syntes, at kapitalismen, der er baseret på privat ejendomsret og markedsøkonomi, var uretfærdig. Han ser, at de svage i samfundet bliver undertrykt og meget fattige som resultat af liberalismen. Staten har en meget stor rolle ifølge socialismen. Det er staten, der sidder på magten og skal fordele goderne i samfundet mellem folkene. I socialismen er fællesskabet meget vigtigt, ligesom i konservatismen. Solidaritet og lighed lægges der meget vægt på, og man har brug for staten til at styre omfordelingen i samfundet. Markedet skal ikke have en stor betydning i samfundet, og staten skal eje virksomheder osv. I socialismen skal alle hjælpe hinanden, og alle er lige. Vi er et socialt væsen. Så vil jeg snakke om ændringen af forholdet mellem partier og vælgere gennem de sidste 50 år. For cirka 50 år siden var der ikke lige så stor tillid til de danske politikere, som der er i dag. Og selvom man stadig snakker om, at den manglende tillid blandt vælgerne stiger, har det dog udviklet sig i en positiv retning, hvis man ser historisk på det. I 1989 var der et markant lavpunkt for tillid mellem vælger og parti. Det samme var der i 70'erne. Danskernes tillid til det danske samfunds institutioner er utrolig højt sammenlignet med mange andre lande. Så hvad ligger bag den sidste smule usikkerhed, der dog dukker frem? Ud fra resultaterne fra store valganalyser, der er blevet taget efter hvert andet folketingsvalg, kan man se, at de seneste års forandringer og nye reformer har påvirket en del. Mange vælger at sætte sin stemme på det parti, der bedst muligt kan hjælpe lige netop dem og deres familie i fremtiden. Derfor prioriteres den generelle tryghed i samfundet rigtig højt. De seneste år kan man se, at mistilliden er størst blandt ufaglærte og mindst blandt højere funktionærer. Dette kan skyldes den såkaldte nødvendighedspolitik, som de regeringsbærende partier har stået bag. Denne har været til gavn for de bedre stillede, men derimod fjernet tryghed fra de dårligere stillede. Af erfaring fra tidligere gange, hvor tilliden hos vælgere er faldet, kan man se, at det har været situationer, hvor vælgerne ikke har følt sig hørt og taget alvorligt. Derfor er det afgørende, at politikerne formår at lytte bedre til bekymringerne blandt folket. Gennem de sidste år har man også kunnet se, at partierne har rykket meget mod venstre på det politiske kompas, som der er et billede af her. Det vil sige, at de i forhold til den fordelingspolitiske skala er rykket mere mod venstre, og i forhold til den værdipolitiske akse er rykket til højre. Dette resulterer i, at der er en hel gruppe vælgere, der lige pludselig ikke har et parti, der stemmer overens med det, de normalt ville have stemt på. Som der står i artiklen af Henrik Hoffmann Hansen, har det efterladt det sydøstlige hjørne helt tomt for partier, og der er nu omkring 8% vælgere, der er grønne borgerlige, men der ikke har et parti at stemme på. Overordnet kan man se, at partierne rykker tættere og tættere på hinanden,
og den værdipolitiske og fordelingspolitiske akse og forholdet mellem parti og vælger bliver mere og mere præget af velfærd og emner såsom indvandring. Her er der en oversigt over partiernes medlemstal og indtægter og vælgernes politiske dagsorden. Vælgernes politiske dagsorden viser et blik på, hvad det er for nogle emner, at vi som vælgere lægger vægt på, når vi skal stemme på de forskellige partier. For eksempel kan man se, at de økonomiske emner er prioriteret rigtig højt, men også emner som velfærd og indvandring ligger utroligt højt her i de senere år. I artiklen om Mie Louise Ratz, Hans Skovgaard Andersen og Theis Lange Olsen hører vi om Dansk Folkeparti, der oplever tilbagegang og en markant nedgang i forhold til stemmer. Samtidig har et nyt parti, der hedder Nye Borgerlige, en del fremgang og er allerede oppe på en tilslutning på 2,7% af vælgerne. Valgforsker fra Københavns Universitet Kasper Møller Hansen mener, at en del af grunden til, at Dansk Folkeparti har mistet vælgerne, kan være fordi det er blevet fristet af Nye Borgerliges politik, der minder lidt om Dansk Folkeparti. Ofte ser man en af grundene til, at man stemmer på Dansk Folkeparti, er på grund af deres stærke holdninger til udlændinge. Og på netop dette punkt mener partiformand Pernille Vermund fra Nye Borgerlige, at de har overhældet dem. Hun fortæller nemlig, at de har en meget strammere udlændingepolitik, og derudover ønsker Danmark helt ud af EU. På den måde kan man sige, at de har en chance for at tiltrække nogle af Dansk Folkepartis vælgere. Selvom det er startet lovende for Nye Borgerlige, fortæller Kasper Møller Hansen, at nye partier ofte får et boost lige i starten, og en masse omtale, der efter lidt tid kan aftage. Han mener altså, at der stadig er lang vej for det nye parti til at komme i Folketinget. Kigger man på Molins adfærdsmodel, bygger det nye parti rigtig meget på interessefaktoren, da de er helt nye. Derudover bruger de også opinionsfaktoren, hvor popularitetsfaktoren også hører under. De starter en politik med nogle standpunkter, der passer til, hvad der ønskes af deres vælgere. På grund af, at de er så nyt et parti, kan de ikke få skabt troværdighed, da der indtil videre ikke har skulle være et tidspunkt, hvor det de har sagt skulle stemme overens med det de har gjort. Derfor kan de ikke skabe kontinuitet.